Vi er jo glade for og stolte over, at byens hold også kærer sig om byens sundhed. Vi ved, at I kan samle aarhusianerne, også nogle af de aarhusianere, som ellers er svært ved at komme op af sofaen. Det er fantastisk, at vi kan hjælpe flere af vores unge, som også har nogle udfordringer, ind på jobmarkedet, gerne i en tidlig alder. Så er det jo fedt, vi kan gøre det sammen med byens hold. Og bare mærke den opbakning fra AGF i kraft af det samarbejde, vi har. Det er meget rørende, og jeg synes, der er noget fantastisk ved, at de bredeste og stærkeste skuldre af dem, som hjælper dem, der måske har brug for det. Find Elefanten, det er jo et Psykiatrifonden-projekt, som skal sætte fokus på psykisk sygdom. Jeg hedder Natja, og jeg er 27 år gammel og er diagnostiseret med ADHD. Det er jo bare vokset. Vi startede med 111 træer, og jeg tror lige nu, så er det omkring 800-900 træer, som der er blevet købt. Jeg synes, det er fedt. Hej, Mikkeline. Patty her fra AGF. Først og fremmest fedt at høre, at du støtter os. Og det er en overraskelse. Yeah. Man bliver jo som frivillig formand fuldstændig glad i lov af at opleve det her. Luca, hvorfor er du kommet på camp? Fordi det er hyggeligt, at man lærer nogle nye at kende og får nogle nye venner. Hold